Hejsa, det er en ny Genki Bowl mission. Yeah. Oh yeah. Genki. Hvad for en nakke er det her, mand? Fucking kids! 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 Jeg har allerede fået shotgun. Jeg ved ikke, hvor mange headshot jeg snart har ramt. Jeg tror faktisk kun, jeg har ramt headshot. Boom! Oh, nice. Jeg er Den ikke for at tage den her vej. Jeg ved, hvor han er. Jeg er lige der, din dumme bulldog. Ah, der er bra. Fuck, jeg rammer næsten kun headshot. Chok. Jeg er en gangster. Så bliver jeg ramt sådan noget for pulet pis. Jeg kæmper mod en sodavandsdås. Han døde. Yeah. Oh, fuck. Nej, jeg nåede. Hold den nu. Okay, jeg venter lidt. Money shot. Nej. He's coming. Shit. Lol. Ja, vi skyder ham. Han dør på et tidspunkt. Hey, jeg vil lave Y. God. Eller han kan bare... Shield. Yeah. Jeg er godt, Andreas. Ej, hvor er det? Som om det ikke gider. Andreas, der kommer en. Ja, det har jeg nok opdaget. Så kommer der kraft dig med en til. Shit, jeg nåede at trykke af. Det var så sejt, det der. Au. Jeg har rykket, Andreas. Ja, tak for det, Mantis. Shit, jeg nåede ikke at trykke af. Nu er jeg ved at dø. Jeg kommer og hjælper nu. Jeg kan ikke se en skid. Jeg har lige fået healing til os. Tak. Og vi er ikke Kom. nok. Jo, der er nogle flere herude. Hvor er den pro, det der. Nice, Emma. Nej, jeg vidste bare, at jeg ikke ville gøre det der. Vi er færdige. Ja, så er vi faktisk. Vi Guys, ses. det her var så mission 2 af Genki Bowl, eller jeg ved ikke, om man kan missioner, det er sådan nogle mini-missioner. Hey, super. Hvis I synes, at mit kløns det er fedt, så skriv ind på kanalen. Lol, ses.